Bilko er en virksomhed i Køge, som blev grundlagt i 1975. De beskæftiger sig med salg af nye og brugte biler og reparation af biler. Derudover har de også andre ting som vaskehal og tilbehør til bilen. De sælger 3 forskellige bilmærker: Hyundai, Renault og Dacia. Dog servicerer de også Mitsubishi, da de før har handlet med det mærke. Men efter Renault er kommet til, har man valgt at lade Mitsubishi udgå fra sortimentet, da det er et døende mærke i Danmark. Bilko er et aktieselskab og har under 35 ansatte. Eftersom deres nettoomsætning er under 72 millioner kroner, og de ikke har mere end 50 fuldtidsansatte, går de under regnskabsklasse B. Butikken ejes af Blangsted Holding ApS, som er et holdningsselskab, der blev grundlagt i 1998, hvilket betyder, at de har opkøbt Bilko som et datterselskab. Et holdningsselskab er et selskab, der besidder kapitalandele i andre virksomheder, som der faktisk ejer de andre virksomheder. Bilkos seneste resultater af året 2012 og 2013 har været positiv med et overskud på 1,2 millioner kroner. Bilko har også en webshop, hvor de sælger tilbehør med mere til bilen. Jeg skal tale lidt om en rentabilitetsanalyse, hvor vi kommer ind på afkastningsgraden, overskudsgraden, aktivernes omsætningshastighed, egenkapitalingsforretning og gældsrente. Vi starter med AG, og AG viser virksomhedens evne til at forrente de samlede aktiver, altså kapitalen. Det gør den både selvom det er finansieret ved egenkapital eller fremmed kapital, altså gæld eller lånte penge. Rentabiliteten i Bilko AS er stærkt forbedret i analyseperioden. Den starter på 9 og slutter på 20%, hvilket er virkelig godt. Det er en stigning på 11%. Det eneste år, den falder, det er fra 0,8 til 0,9, hvor den falder 2%, og ellers er det stigende hele vejen igen. Afkastningsgraden findes også ved hjælp af aktivernes omsætningshastighed og overskudsgrad. Overskudsgrad. OG viser virksomhedens evne til at skabe et overskud. Den viser forholdet mellem omsætningen og omkostningen. Virksomhedens indtjeningsevne er forbedret, i det overskudsgraden er steget fra 2 i 2008 til 5 i 2012. Dog er den faldet fra 2011 til 2012. AH viser forholdet mellem nettoomsætningen og de aktiver, der er brugt til at bringe den nettoomsætning. Det kaldes også for virksomhedens kapital eller kapitaltilpasningsevne, fordi det er det, man bruger til at undersøge, om virksomheden har tilpasset den investerede kapital til mulige kommende ændringer i omsætningen. Desuden måler man AH som det eneste i gangen per år. Som ser her, så ligger den på 4,5, hvilket er rigtig højt. Dog falder den så til 2009, og bliver ved med at falde til 2011, hvor den stiger meget ned. Og det er 2012 stiger så rigtig meget igen. Når AH ligger så højt, så er det rigtig godt. AH er med til at få afkastningsgraden op, hvilket den klarer godt her i 2012. Det samme er overskudsgraden, og det kan man også se på tallene her, hvor to højeste tal, næsten højeste tal findes, overskudsgraden eller afkastningsgraden er specielt højst. Mange andre, der ser man, at AH ligger på, eller ligger i minus, men det gør den ikke, altså derfor er det rigtig godt for det. Egenkapitalingsforretning skal ligge over AG og over markedsrenten. Det gør den af loven, og det er også rigtig godt. Gældsrenten er også meget positiv. Den går hen med minus på et tidspunkt, hvilket er rigtig godt.
Gældshandel kaldes også for fremmedkapitalens forretning, og viser kort og enkelt sagt, hvor meget man har betalt i renter i gennemsnit for de lånte penge. Derfor er det godt at vide. Alt i alt viser Billigo AS nogle gode nøgletal, og man kan se, at de har haft et rigtig godt år her i 2012. Jeg skal fortælle lidt om indtjeningsevnen for Billigo AS. Indtjeningsevnen er blevet væsentligt forbedret fra 2008 til 2012, eftersom overskudsgraden er gået fra 2 til 5%. Hvis vi kigger på indekstallene, kan vi se, at omsætningen havde en lille nedtur i 2009 og 2010, eftersom den faldt fra indeks 100 til 180 i 2009 og til 86 i 2010. I 2011 havde de et virkelig godt år, eftersom de lå på indeks 116. Dog faldt de igen i 2012 til indeks 111, hvilket stadig er godt. Sammenhængen mellem omsætning og kapacitetsomkostningerne har været forholdsvis god. Dog var det dårligt, da kapacitetsomkostningerne kun faldt til indeks 93, mens omsætningen lå på indeks 80 i 2011. Det var også dårligt i 2010, men i 2011 var det meget godt, da indekstallet i omsætningen var på 116, og indekstallet for kapacitetsomkostningerne var på 111. Ligeledes lå kapacitetsomkostningerne på indekstal 5 under i 2012. Alt i alt er indtjeningsevnen blevet forbedret meget, hvilket skyldes den høje overskudsgrad og den høje AOH. Specielt her i de seneste 2 år, hvor kapacitetsomkostningerne også er faldet.